God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Watch Dogs episode I Don't Know. Og vi er simpelthen kommet ind i fængslet, fordi vi skulle lige redde en af vores venners røv. Eller sådan noget i den stil. Men vi er kommet ind i fængsel som en anden mand. Det var der, hvor han sagde navn og sådan noget, så hackede han sig lige til, så det blev ændret til noget, eller en form for smidt eller sådan noget. Men vi er i gang med hack nu, så hvis I kan se sidste episode, så vil jeg anbefale, at I gør det. Så forstår I lidt mere, hvad fanden der er sket. Lad os bare tage folk sat. Vi skal hacke ham her. Find den overlevende fra bla bla bla. Raul, en eller anden. Hvor er Raul? Så prøv at kigge på det her kamera. Tidligere reality-stjerne. Lider af angst for nøgenhed. Okay. Det kan jo være alle sammen. Raul, det må vi huske. Raul. Der var du. Now, I'm gonna get you off the roof. Hvad så? Han sagde, jeg er overtaget. Det gør, vi skal... Ej, for helvede! Det kan man sgu da ikke, det der, det er et fængsel. Så. De kommer nu, tror jeg. Nej, hva? Er det mig, der skal løbe derhen nu, eller hvad? Hvad skal vi her? Sådan der. Okay, vi skal derhen nu. Kan vi komme den her vej? Hvad fanden er det? Focus boost. Nå, okay. Okay, vi skal fuck dem her op. Fuck det. Ej, nej, nej, nej. Det skal nok blive sjovt, det her. Hold kæft, det er et lortevåben, man. Hvad fanden han går på? Han er Jesus. Fuck, de skal have mange skud, man. Wow, wow, wow. Slap dig lige lidt af derovre. Jeg kan godt bruge et bedre våben, det her. Jeg ved ikke, om jeg skal tørre satse. Har vi ikke et andet våben? Nej, vi har kun fucking det lort der, man. Hvad fuck er du seriøst af?
Så hold det kæft. Vi skal bare tæt på, man, så kan de ikke gøre en skid. Vi skal lige nå det der evne på en okay hackene. Vi skal altså være kørsel, kamp. Hvor mange har vi? Vi har en. Vi skal tænke, kræver fem. Vi kan ikke tage nogen af dem der. Og hvor nogen vi kan tage? Vi kan tage kørsel, og i... Lad os tage kørsel. Så slår man automatisk bilalarmer fra. Hvor fanden er... Hvor er det her? Kan vi ikke få det der våben der? Tak. Det var ikke engang den. Kan vi ikke få et ordentligt våben her? Ja, sådan der. Du er tæt på det der. Nej, du skal sgu da ikke. Okay, nu skal vi lige... Slap af. Sådan, nu kan vi være lidt mere med her. Må du være, jeg tror lige, jeg bruger mus og tastatur i den her. Kom nu. Hvad fanden er det der robot, eller hvad fanden er det, mand? Det er sgu da intet med det her at gøre, mand. Er det ved at Wolfenstein, vi er i gang med at spille her? Der er også meget sådan noget lidt overnaturligt lagt, ellers kæft sådan en sindssyg dragt. Hvorfor skulle jeg... Ej, det var nok ikke så dumt. Eller ikke så smart. Det var bare dumt. Jeg aner bare ikke lige, hvordan fanden vi skal bekæmpe den der. Vi skal simpelthen se, om vi kan lave sådan en knife kill-agtig på dem. På ham. Nej, det kunne vi ikke. Kom nu! Hvor fanden blev han af? Fik jeg ham? Jeg tror sgu, jeg fik ham, du. Hvad er det ved, mand? Bam, mand! Hold kæft, jeg er flyvende, mand! Hold kæft, hvor går det godt! Tech security prisons. They make it quite easy, really. Have we met? What? Have we met? No. No, I never seen you, man. Ej, hvor fedt. Han ser helt vildt, altså hovedpersonen af den. Han ser rimelig syg ud, og så ser han bare totalt sådan... Totalt dårlig ladet-agtigt. Prøv at se hans tattoos, mand. Og så hvor dumt det ser ud. Hold kæft, hvor er det fail. Hvad vil det sige? Sixty years? What are you doing, man?
I'm just showing you an alternate future. Now, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops. We're clear, right? All units, possible prison escape. Be on the lookout for white male, Joe Smith. Joe Smith. Det var det, han havde ligesom ændret sit navn. Fuck, hvor fedt, mand. Skal vi så slippe ud nu? Jordy, it's done. Fantastic. I'm guessing you're eager to get out of there. There's a care package on its way for you. Where? Don't worry, you'll see it. Hvad fanden? Hvad laver han? Åh oh, nej, er det nu den der sindssyge dragt eller sådan noget? En eller anden sindssyg dragt? Det bliver spændende at se, hvad fanden de har gang i. Nå. Okay. Okay, undslip politiet. Undskyld. Jeg kan sådan ikke komme ud. Kan man komme ud her? Nej. Kan jeg ikke komme ind der? Jeg kan ikke komme ind nogen steder, mand. Åh, nu røg den der ned. Ja, okay. Hvad så? Skal vi lige tjekke alle dørene her? Bum, vi kan heller ikke komme ind der. Det må være den her vej. Det er sgu nok ind her. Sådan der. Sådan der. Okay, vi skal undslippe politiet. Dø, mand. Prøv at se. Der er et eller andet fucked up ved det her spil her, at selve lyden den er totalt forsinket. Yeah! Og så ind på... Ja! Yeah! Nå, ikke så godt det her, vi er i gang i her. Jeg gider sgu da ikke at stoppe min bil, mand. Den er helt ny. Jeg vil gerne ud og prøve den. Åh, boom. Det var ikke så godt, det der. Skal vi krafte med væk nu? Kør nu for helvede. Hvordan fanden er det tænkt, at jeg skal fucking slippe væk fra politiet? Åh, jeg skal lige klø mig. Nu bliver vi nødt til at køre ind ad små veje nu, for at slippe dem væk. Det bliver svært. Ellers så skal vi have en bro eller et eller andet, hvor vi... Jeg ved godt det, men de... Fuck, de kører sygt, mand. Åh, det lækker meget, mand. Sorry, mand. Fuck, jeg beklager meget, at det kører så dårligt, men det er fordi, det er så fucking dårligt optimeret til PC, mand. Det er til at brække sig over. Kan I også høre med lyden, det er meget totalt forsinket og alt muligt crap, mand. Er der ikke en bro herude? Jo, vi kan lukke den der bro. Nej! Prøv at se, hvad fuck er det, der sker, mand. Kom nu. Ej, hvor det lækker, mand. Åh, oh, kan man ikke lukke den her bro her? Fuck, jeg kan slet ikke styre, mand. Prøv at se, prøv at høre. Der er totalt fejl, mand. Det fucker med mig, det gør mig. Mindst jeg vil få noget af politiet væk. Vi kører offroad, motherfuckers. Jeg tror sgu, ja.
slap sgu af med dem. Men fuck, det lækker meget, mand. Undskyld, at det kører så dårligt, som det gør. Det er sgu ikke lige helt herover. Prøv at høre os. Ej, nu kom det. Kom nu, åbn den nu for helvede, mand. Prøv at se, hvad fuck sker der, mand? Det må I ikke. Oh my god, mand. Det kører simpelthen så dårligt, mand. Og jeg har den der på dårlig grafik, mand. Det er sindssygt så dårligt, det kører, mand. Jeg beklager altså virkelig, at det kører så dårligt, som det gør. Nu kører det okay lige nu. Ej, mand. Fuck, jeg kan ikke styre den, mand. Ja, der røg jeg sgu. Jeg slipper sgu aldrig væk fra det politi der. Det bliver sgu svært, du. Det gør det sgu, især når det også fucking lagger så meget, mand. Ej, hvor er det irriterende. Jeg håber virkelig, bare kan nyde facecamet, og så... Ja. Brug det, i stedet for at kigge på det lorteskærm der. Fordi det er så dårligt optimeret. I kan også høre det på lyden og sådan noget. Det fucker fuldstændig op. Det har ikke en skid med min computer at gøre. Det er bare så dårligt optimeret. Du kan se nu, der kører det jo helt fint. Fuck, man. Hvad skal der med dig, man? Vi skal bare ud på den turboen her, og så skal vi bare... fuld fart fremad. Åh, man skrider bare på de her. Vi stopper bare toget. I kan jo ikke gøre en skide nu, man. Skal vi passe på her. Stop toget. Nej, nu skal jeg ikke ryge ud over sådan der. Vi skal bare ud fra den cirkel der. Åh, det er svært at støre mig. Fuck, man. Skide godt. Det var sgu da. Jeg skulle bare have fortsat det. Jeg skulle bare gå røget ned. Stopper vi også lige i toget. Wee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 e
Okay. Missionen gennemført. Det er jo lækkert nok. Fremskridt. Vi har fået nogle evner. Det minder også totalt meget om de der gamle iPods der, hvor man kunne rulle på det der hjul der. Fucking griner, mand. Hvad fanden har vi her? Fuck, der er meget lort, mand. Druk. Op i røven, mand. Familiemand. Eller familie, et eller andet. Tjene, et eller andet. Jeg så ikke lige, hvad det var. Det er tæt på her. Oh nej, ham der, han var fucked up, ham der sidste gang. You mentioned a second hacker at the Merlot job, but we already knew there was another hacker. You found something new. Jeg har været her før. Så ikke i virkeligheden, men spillet. Tell me. Then I'll consider meeting. Oh no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon. Nå, guys, så vi skal simpelthen møde ham der, fuckeren, der i in the next episode. Og beklager virkelig, at det kører så dårligt, når der er ude at køre i bil. Det er noget ærgerligt noget, men det kører jo fint nok nu. Altså, det kører jo helt smooth. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak for dit med, og jeg håber, at I nyde det her, den her episode. Denne episode... Port authorities have
confiscated a shipping container loaded with military grade weapons worth millions of dollars. The shipment came from Central Europe. Tak. Jeg håber, I nød den her episode her, og så må gerne skrive noget, hvis I vil have mere, og skrive, jeg skal da en serie. Eller sådan noget i den stil der. Så I må have en god dag, og ja, indtil næste gang. Hej hej.